Så var det sidste dag i denne omgang for Henrik Meiner Wedel. Han havde fået lukket Vita Nysættet til at være lidt guide for sig. Og det gik jo sådan set også meget godt, men de byttede sig lidt senere. Det var en god dag, og tydeligvis har ørerne vendt sig til det lidt større fødeemner. Altså de store slørvinger kom frem, og det samme er vorefluerne. Så de kigger mod overfladen, og også gerne mod noget stort. Jeg kastede ind mod bredden og fik nogle rigtig fine ører, og også nogle stallinger, men ørerne inde tæt på bredden. Jeg havde en rigtig god dag, og det var rigtig flotte fisk at fange, så man kan kun være tilfreds. Vejret er rigtig dejligt, og jeg nyder selvfølgelig sommeren i fugledrag, og det vil jeg blive ved med nogle tid endnu. Sådan er det, og det var sådan en lille hilsen heroppe fra. Der er lige en stalling, der skulle med ind, og her er noget ører, der skal med ud. Sådan der.